leegje, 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 bolt, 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 bolt. Via, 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 pu, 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 pu. Club, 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 win, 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 win. Efra, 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 efra. Godt, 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 godt. Hej, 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 her, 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 her. Leegje, leegje, bolt, bolt, via, via, pu, pu. Club, club, ven, ven, efra, efra, godt, godt. Hej, hej, her, her, vaden, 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 vaden. Ja, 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 ja. Lade, lade, lade,
lade pæn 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 parkere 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 spille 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 videnskab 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 se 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 takke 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 Vodden. Vodden. Ja. Ja. I. I. Lade. Lade. Pæn. Pæn. Parkere. Parkere. Spille. Spille. Videnskab. Videnskab. Se. Se. Takke. Takke. Til. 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 Op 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 warm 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 vis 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 velkommen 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 bror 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 kontroller kontroller
kontroller, kontroller, klasse, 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 komme, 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 til, til, op, op, varm, varm, vis, vis, velkommen, velkommen, bror, bror, kontroller, kontroller, klasse, klasse, komme, komme, undskyldning, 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 tå, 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 tå. Lyt, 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 midten, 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 midten. Morgen, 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 mor, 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 mor. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Alle. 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 Mig selv, mig selv, mig selv, mig selv, åh, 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 åh. Undskyldning, undskyldning, tå, tå, lyt,
Lyt. Midten. Midten. Morgen. Morgen. Mor. Mor. Gå glip af. Gå glip af. Alle. Alle. Mig selv. Mig selv. Og. Og. Navn. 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 Ny. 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 Forestil. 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 Maskine. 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 Et hul. Et hul. Et hul. Et hul. Kjole. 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 Kunstner. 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 Foran. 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 Hemmelighed. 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 Trække fra. Trække fra. Trække fra. Trække fra. Navn. Navn. Ny. Ny. Forestil. Forestil. Maskine. Maskine. Et hul. Et hul. Kjole. Kjole. Kunstner. Kunstner. Foran. Foran. Hemmelighed. Hemmelighed. Trække fra. Trække fra.
Expedient. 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 Stor. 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 Sted. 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 Forlad. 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 Væk. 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 Ingen. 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 Enkel. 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 Hjelm. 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 Slap af. Slap af. Slap af. Slap af. Over. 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 Expedient. Expedient. Stor. Stor. Sted. Sted. Forlad. Forlad. Væk. Væk. Ingen. Ingen. Enkel. Enkel. Hjelm. Hjelm. Slap af. Slap af. Over. Over. Mening. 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 Enig. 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 Voldsom. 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 Kæmpe. Kæmpe. Kæmpe.
Kæmpe. Placere. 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 Glide. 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 Ild. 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 Stolt. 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 Hest. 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 Bibliotek. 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 Mening. Mening. Enig. Enig. Voldsom. Voldsom. Kæmpe. Kæmpe. Placere. Placere. Glide. Glide. Ild. Ild. Stolt. Stolt. Hest. Hest. Bibliotek. Bibliotek. Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. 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 Fantastiske. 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 Bygning. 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 Viske. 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 Stadig. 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 Aktivitet. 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 Information. Information.
Information. Information. Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. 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 Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. Frivillig. Fantastiske. Fantastiske. Bygning. Bygning. Viske. Viske. Stadig. Stadig. Aktivitet. Aktivitet. Information. Information. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. Spænd. Sej. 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 Måltid. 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 Spil. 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 Frisk. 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 Omsorg. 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 Miljø. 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 Fremragende. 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 Forurene. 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 Sundhed. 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 Vigtigste. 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 Sej. Sej. Måltid. Måltid. Spil.
spil frisk frisk omsorg omsorg miljø miljø fremragende fremragende forurene forurene sundhed sundhed vigtigste vigtigste ingeniør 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 skuespiller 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 videnskabsmand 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 engel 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 eksempel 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 soldat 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 fremtid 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 natur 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 respekt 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 vild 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 ingeniør ingeniør skuespiller skuespiller videnskabsmand videnskabsmand engel engel eksempel eksempel soldat soldat fremtid fremtid natur natur respekt respekt vild vild
Websted. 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 Rose. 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 Billet. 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 T-shirt. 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 Størrelse. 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 Genbrug. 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 Sommetider. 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 Som regel. Som regel. Som regel. Som regel. Forbi. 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 Forretningsmand. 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 Websted. Websted. Rose. Rose. Billet. Billet. T-shirt. T-shirt. Størrelse. Størrelse. Genbrug. Genbrug. Sommetider. Sommetider. Som regel. Som regel. Forbi. Forbi. Forretningsmand. Forretningsmand. Programmør. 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 Jurist. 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 Præsident. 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 Indkøbscenter. Indkøbscenter. Indkøbscenter.
Indkøbscenter. Skal. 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 Grine. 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 HR. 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 Løbetur. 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 Sæbe. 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 Kage. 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 Programmør. Programmør. Jurist. Jurist. Præsident. Præsident. Indkøbscenter. Indkøbscenter. Skal. Skal. Grine. Grine. HR. HR. Løbetur. Løbetur. Sæbe. Sæbe. Kage. Kage. Kaste. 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 Skrig. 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 Støj. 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 Gud. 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 Flittig. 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 Vær. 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 Dyr. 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 Overskyet. Overskyet.
Overskyet. Overskyet. Tage. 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 Blæsende. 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 Kaste. Kaste. Skrig. Skrig. Støj. Støj. Gud. Gud. Flittig. Flittig. Vær. Vær. Dyr. Dyr. Overskyet. Overskyet. Tage. Tage. Blæsende. Blæsende. Banan. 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 Modig. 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 Dygtig. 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 Heldig. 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 Tør. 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 Tone. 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 Snedækket. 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 Solrig. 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 Rejse. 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 Snemand. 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 Banan. Banan. Modig. Modig. Dygtig.
Dygtig. Heldig. Heldig. Tør. Tør. Tone. Tone. Snedækket. Snedækket. Solrig. Solrig. Rejse. Rejse. Snemand. Snemand. Temperatur. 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 Blive. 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 Tro på. Tro på. Tro på. Tro på. Kalender. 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 Cyklus. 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 Ærlig. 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 Suppe. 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 Tjener. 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 Held. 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 Løber. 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 Temperatur. Temperatur. Blive. Blive. Tro på. Tro på. Kalender. Kalender. Cyklus. Cyklus. Ærlig. Ærlig. Suppe. Suppe. Tjener. Tjener. Held. Held. Løber. Løber.
Regnfuld. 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 Fabel. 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 Dejlig. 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 Født. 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 13. 13. 13. 13. Trække på. Trække på. Trække på. Trække på. Sne. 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 Besked. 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 Måne. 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 Farligt. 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 Regnfuld. Regnfuld. Fabel. Fabel. Dejlig. Dejlig. Født. Født. 13. 13. Trække på. Trække på. Sne. Sne. Besked. Besked. Måne. Måne. Farligt. Farligt. Ferie. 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 Grund. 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 Som. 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 Vælge. Vælge. Vælge.
Vælge. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Hen. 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 Indsamle. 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 Æg. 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 Insekt. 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 Ferie. Ferie. Grund. Grund. Som. Som. Vælge. Vælge. Skynde sig. Skynde sig. Bi. Bi. Han. Han. Indsamle. Indsamle. Æg. Æg. Insekt. Insekt. Kapital. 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 Distrikt. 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 Brænde. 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 Mailing. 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 Mål. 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 Kirke. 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 Husk. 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 Hilse. Hilse.
Hilse. Hilse. Lyse. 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 Mørk. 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 Kapital. Kapital. Distrikt. Distrikt. Brænde. Brænde. Maling. Maling. Mål. Mål. Kirke. Kirke. Husk. Husk. Hilse. Hilse. Lyse. Lyse. Mørk. Mørk. Glemme. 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 Dronning. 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 Leder. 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 Rektangel. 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 Grav. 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 Kalkun. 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 En anden. En anden. En anden. En anden. Majs. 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 Honning. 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 Blok. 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 Glemme. Glemme. Dronning. Dronning. Leder.
leder. Rektangel. Rektangel. Grav. Grav. Kalkun. Kalkun. En anden. En anden. Majs. Majs. Honning. Honning. Blok. Blok. Bygge. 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 Brun. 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 Klar. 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 Net. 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 Berømt. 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 Venstre. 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 Lige. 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 Kontor. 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 I løbet af. I løbet af. I løbet af. I løbet af. Væk. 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 Bygge. Bygge. Brun. Brun. Klar. Klar. Net. Net. Berømt. Berømt. Venstre. Venstre. Lige. Lige. Kontor. Kontor. I løbet af. I løbet af. Væk. Væk.
langt, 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 i nærheden, i nærheden, i nærheden, i nærheden. Vol. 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 Antyder. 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 Mens. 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 Sinde. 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 Imponere. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Gade. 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 Følge. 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 Langt. Langt. I nærheden. I nærheden. Rund. Rund. Antyder. Antyder. Mens. Mens. Sinde. Sinde. Imponere. Imponere. At vise. At vise. Gade. Gade. Følge. Følge. Allerede. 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 Passer. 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 Eksamen. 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 Hårdt. Hårdt. Hårdt.
hårdt. Færdig. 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 Tidlig. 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 Fordi. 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 Opdag. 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 Hjerte. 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 Ø. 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 Allerede. Allerede. Passer. Passer. Eksamen. Eksamen. Hårdt. Hårdt. Færdig. Færdig. Tidlig. Tidlig. Fordi. Fordi. Opdag. Opdag. Hjerte. Hjerte. Ø. Ø. Venlig. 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 Låne. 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 Nå. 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 Igen. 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 Forretning. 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 Lagermad. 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 Drikke. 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 Betale. Betale.
Betale. Betale. Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Hun. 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 Venlig. Venlig. Låne. Låne. Nå. Nå. Igen. Igen. Forretning. Forretning. Lagermad. Lagermad. Drikke. Drikke. Betale. Betale. Lave om. Lave om. Hun. Hun. Svigte. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Bestille. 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 Butik. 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 Plads. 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 Stærk. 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 Gul. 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 Langsom. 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 Et fly. Et fly. Et fly. Et fly. Udenlandsk. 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 Svigte. Svigte. Brug for. Brug for. Bestille.
Bestille. Butik. Butik. Plads. Plads. Stærk. Stærk. Gul. Gul. Langsom. Langsom. Fly. Fly. Udenlandsk. Udenlandsk. Lilje. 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 Marked. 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 Rik. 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 Sælge. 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 Mestre. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. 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 Jage. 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 Fangst. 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 Øer. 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 Lilje. Lilje. Marked. Marked. Rik. Rik. Sælge. Sælge. Mestre. Mestre. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. Ejer. Jage. Jage. Fangst. Fangst. Øer. Øer.
Punkt. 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 Undersøgelse. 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 Overlevelse. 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 Hale. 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 Sammen. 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 Tabe. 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 Sikker. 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 Dyrt. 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 Halt. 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 Kommunikere. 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 Punkt. Punkt. Undersøgelse. Undersøgelse. Overlevelse. Overlevelse. Hale. Hale. Sammen. Sammen. Tabe. Tabe. Sikker. Sikker. Dyrt. Dyrt. Halt. Halt. Kommunikere. Kommunikere. Spørgsmål. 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 Svag. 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 Gemme. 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 Kold. Kold. Kold.
kold. I aften. I aften. I aften. I aften. Himmel. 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 Penge. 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 Synes. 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 Barn. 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 Tur. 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 Spørgsmål. Spørgsmål. Svag. Svag. Gemme. Gemme. Kold. Kold. I aften. I aften. Himmel. Himmel. Penge. Penge. Synes. Synes. Barn. Barn. Tur. Tur. Siden. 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 Ben. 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 Sit. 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 Sitte. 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 Skubbe. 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 Teleskop. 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 Ned. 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 Jorden. Jorden.
Jorden. Jorden. Blå. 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 Flyde. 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 Siden. Siden. Ben. Ben. Sæt. Sæt. Sætte. Sætte. Skubbe. Skubbe. Teleskop. Teleskop. Ned. Ned. Jorden. Jorden. Blå. Blå. Flyde. Flyde. Udenfor. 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 Romskib. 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 Mærkelig. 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 Blød. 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 Sky. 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 Skade. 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 Lys. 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 Hvid. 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 Ein. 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 Jord. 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 Udenfor. Udenfor. Romskib. Romskib. Mærkelig.
Mærkelig. Blød. Blød. Sky. Sky. Skade. Skade. Lys. Lys. Hvid. Hvid. Egen. Egen. I jord. I jord. Særlig. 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 Glinte. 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 Også. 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 Andet. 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 Cirkel. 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 Tegneserie. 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 Skjule. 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 Klippe. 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 Saks. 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 Søge. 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 Særlig. Særlig. Glinte. Glinte. Også. Også. Andet. Andet. Cirkel. Cirkel. Tegneserie. Tegneserie. Skjule. Skjule. Klippe. Klippe. Saks. Saks. Søge. Søge.
Tikke. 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 Betyder. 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 Ensom. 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 Feber. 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 Medicin. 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 Bestyrelse. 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 Løbende. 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 Ski. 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 Digt. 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 Sjov. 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 Tikke. Tikke. Betyder. Betyder. Ensom. Ensom. Feber. Feber. Medicin. Medicin. Bestyrelse. Bestyrelse. Løbende. Løbende. Ski. Ski. Digt. Digt. Sjov. Sjov. Favorit. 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 Karakter. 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 Klipning. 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 Markør. Markør. Markør.
Markør. Maskot. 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 Opmuntre. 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 Begivenhed. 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 Ryste. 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 Kone. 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 Henad. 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 Favorit. Favorit. Karakter. Karakter. Klipning. Klipning. Markør. Markør. Maskot. Maskot. Opmuntre. Opmuntre. Begivenhed. Begivenhed. Ryste. Ryste. Kone. Kone. Henad. Henad. Vigtig. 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 Uden. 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 Adlyd. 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 Rapport. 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 Sikkerhed. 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 Elektrisk. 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 Hjørne. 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 Sag. Sag.
Sag. Sag. Faktum. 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 Søvnig. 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 Vigtig. Vigtig. Uden. Uden. Adlyd. Adlyd. Rapport. Rapport. Sikkerhed. Sikkerhed. Elektrisk. Elektrisk. Hjørne. Hjørne. Sag. Sag. Faktum. Faktum. Søvnig. Søvnig. Vej. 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 Trafik. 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 Chauffør. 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 Køretøj. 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 Få. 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 Dråbe. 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 Røg. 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 Hel. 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 Fuld. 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 Ægte. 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 Vej. Vej. Trafik. Trafik. Chauffør.
chauffør, køretøj, køretøj, få, få, dråbe, dråbe, røg, røg, hel, hel, fuld, fuld, ægte, ægte. Tre, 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 stof, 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 stof. Höra, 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 rådgiv, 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 rådgiv. Fraværende, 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 øm, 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 øm. Hals, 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 tandpine, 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 tandpine. Stød, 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 skab, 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 skab. Tre, tre, stof, stof, høre, høre, rådgiv, rådgiv. Fraværende, fraværende, øm, øm, hals, hals, tandpine, tandpine. Stød, stød, skab, skab,